Ja, jeg har læst bogen Djævelens Lærling, og jeg har vurderet de spørgsmål, du har stillet os, Adam. Og det første spørgsmål var det med, hvad vil forfatteren have læseren til at forstå om livet? Og der har jeg skrevet, at jeg tror, at han vil have en til at tænke over, hvad man bruger sit liv på, og tænke over, hvad man gør. For eksempel, hvad ting før at man handler, altså ting før man gør nogle ting. For eksempel i bogen, så får du meget at vide om, hvad de fordømte i helvede har gjort af ting, og derfor som straf er de kommet ned i helvede. Så tror jeg, han vil have en til at forstå, at man skal tænke over, hvad man gør. Ja, og så 8'eren, der er titlen Djævelens Lærling. Jeg synes, det er en god titel, faktisk. Jeg tror faktisk ikke, jeg selv kunne have fundet på en bedre. Og omslaget, det synes jeg faktisk også er ret flot. Jeg tror godt, jeg ville kunne finde på at læse den, hvis jeg bare fandt den sådan, uden at nogen, der havde sådan reklameret for den. Så at der handlingen, jeg synes handlingen, den er spændende. Jeg synes, det er godt fundet på. Det med, at Philip var den forkerte, men så han skal læres op alligevel. Og alt det med, at Lucifer, han ikke er syg uden nogen grund. At der er nogen, der er skyld i det. Så det er en god handling. Og så, hvad jeg fik ud af bogen ved at læse den. Altså nu har jeg jo læst den før. Så anden gang, der var den nok en lille smule kedelig, men første gang, der synes jeg i hvert fald, den var god. Og jeg læste også 2'eren, så jeg synes, at det var godt skrevet. Så, vi ses, Adam.